Opgave 1 redegør for, hvilken investeringsårsag der er tale om. Og her har vi sagt, at der er tale om en rationaliseringsinvestering, da virksomheden vil effektivisere deres produktion ved at automatisere produktionen, så produktionsomkostningerne kan holdes nede. Og i opgave 2, der skal vi opstille en investeringsforslagets nettobetalingsstrøm og lave en investeringskalkyle på investeringen. Og der har vi så først taget anskaffelsespris på produktionsanlæg, som er de 2,3 millioner, sat i minus. Og så har vi taget installationsomkostningerne, og så har vi så fået minus 2,45 millioner. Yes, og så har vi skrapværdien, som er 350.000, som skal lægges til de. Yes, så får vi så minus 2,1 millioner. Og så den årlige indtjening, der er vi så valgt at tage de 350.000, som er først så tager vi besvarelsen i lønomkostninger, som er de 600.000, og så derefter så trækker vi de årlige vedligeholdelsesomkostninger fra, og det sætter vi så i dollartegn, så vi får det for hvert år. Og en sum på 4.520.000. Og så er der nettobestilling strømmen, hvor den det første år vil være på minus 2,45 millioner. Og dernæst skal vi så bare tage og plus den årlige indtjening med investerings/skrapværdien, som så bliver de 565.000 for de 8 år. Ja, og i den sidste skal vi selvfølgelig have skrapværdien med i år 8, og derved får vi en sum på 2.420.000. Og så har vi vores faktor. Der skal vi selvfølgelig have renten på 0,11%. Og det gør vi ved at sætte den lige med og sætte i potens ind i funktion, indsæt funktion. Og der skal vi så sige 1 plus renten, som er på de 0,11. Og renten den skal sættes i dollartegn, så vi bliver ved med at bruge den samme celle. Og så herefter skal vi indsætte potens, som er de 8 år, som sættes i minus A14 og så videre ned. Og herved der får vi så vores faktor. Yes, og til sidst så skal vi så finde nutidsværdien. Og det gør vi ved at tage nettobetalingsstrømmen og trække eller gange de faktoren. Og det gør vi så ved hvert år, og har vi tallene der. Og til sidst skal vi have summen, som er de 609.434. At vores investering er lønsom, da vores nutidsværdi den er over 0, og som vi kan se, så er den på 609.434, og ja, det er lønsomt. Så skal vi opgave 4 beregne, hvor stor den årlige besparelse i lønomkostninger mindst skal være, for at investeringen er lønsom. Og det gør vi ved at gå ind i
data heroppe, og så går vi ind i what if, og så tager vi målsøgning, og så tager vi vores celle hernede, og så skal vi have værdien, det skal være 0, og så ved ændring af celle, så tager vi vores besparelse i lønomkostningerne, og så trykker vi OK, så har den beregnet, at vores besparelse i lønomkostninger, den skal ned på 481.574, for at vores nutidsværdi, den er 0. Ja, så hvis at vi har en lønbesparelse i lønomkostninger på 481.573, så vil vores investering ikke være lønsom.